må jeg have ham. Så, du. Det må man ikke. Selvom det umiddelbart kan syne af en stor mundfuld for Stina Tange Kostrup at tage sig af sin hest Snøvs, er der helt styr på det. Født uden ben er hun nemlig vant til at klare sig med det, hun har. Nu skal jeg strile ham, og så skal han sås op, og så skal jeg ud og ride undervisning. Også når det gælder ridning. Kør den op, så jeg kan bedre nå ham. Sådan der. Passer lidt bedre. Selvom det var lidt ved et tilfælde, faldt Stina Tange Kostrup trods sit handicap pladask for ridning. Vi kendte nogen, som gik til sådan noget fysioterapi-ridning. Og så var jeg med en dag ude at kigge, og så kom jeg op på en hest, og så har jeg ikke hoppet af en lige siden. Jeg har været helt skudt i det. Og en rytter uden ben er vist også lidt af et særsyn. Jeg tror ikke, der findes nogen. Jeg tror, jeg er den eneste. Er det dejligt? Det passer ikke helt. Der er en tysker, men hun har så meget ben, som sidder nede i sådan en holder. Så hun er lidt bedre stillet, kan man sige. Helt hvid. Det duer det ikke, når man er i fjernsyn. Men Stina Tange Kostrup har lært at ride uden ben. Jamen altså det jeg gør, det er, at jeg rider for min vægt hovedsageligt, hvor jeg flytter den og skubber lidt til den med min sæde, i stedet for at presse med benene. Og så bruger jeg 2 piske, som ligesom en erstatning for benene, kan man sige, som jeg så bruger den til at få den frem med. Min sadel, den er blød, så det sådan har jeg balancen ved at sådan, så er jeg tættere på hesten, og jeg kan både mærke den og sådan noget. Så en blød sadel, det er sådan set vel det. Og så de 2 piske. Stina Tange Kostrup kender dog sine egne begrænsninger. Det er min mor. Hun er ved mig hver dag. Og når vi til stævner og sådan noget, hende kunne jeg simpelthen ikke undvære. Hun er den, der lægger sadel på og sådan noget. De ting, jeg ikke lige kan, der Morten og hun. Ikke at det er særlig mange, men det er alligevel nødvendigt, at hun er her. Kan du rykke dig? Dygtig. For langt det meste står Stina Tange Kostrup selv for, og alle knep gælder. Kom, jeg skal. Det er sådan en lille trick, man er nødt til at lære sin hest, når man sidder i kørestol. Og lægge den heroppe, når jeg skal rense baghovene. Godt, man skal. Nu venter dog en lidt større udfordring. Jeg skal lige have min sadel, og det plejer aldrig at gå så godt. Jeg synes, den er lidt svær at få ud herinde. Og så skal jeg selvfølgelig altid have det underlag, der ligger nederst. Og så det passer til tøjet. Det er vigtigt. Så. Og det gik da meget smertefrit. Og så er både hest og rytter ved at være klar til at forlade stallen. Er vi klar? Tilbage er nu bare opstigningen. Okay, jeg gør det nu. Og det har Stina Tange Kostrup helt selv styr på. Det var det. Og dagens træning kan nu begynde.